Vi er nu begyndt dette her projekt World Music Center Vest, som Ishøj Kulturskole og Københavns afdelingen af Musikerforbundet laver sammen. Og vi er med i projektet, fordi at vi altid har vores fokus på musikerne og musikernes muligheder. Og vi har i flere år været koncentreret lidt om at lave en indsats for verdensmusikken. Jeg synes, det er et virkelig spændende projekt og meget innovativt tænkt projekt. Nu skal vi til at indspille. Første indspilning sammen. Det er jo udsprunget af, at vi har en af vores lærere, Lars Bo Kujan, som er kendt inden for verdensmusikmiljøet og bor i Ishøj og er lærer her på Kulturskolen. Han fik ideen til dette her projekt. Ideen med selve projektet er så at hjælpe nogle af de indvandrermusikere, som er i gang med en karriere, som er på sådan lige på nippet til at kunne leve af det, men ikke rigtig kan leve af det. De mangler et skub op sammen med danske musikere, som har været inde i det her marked i lang tid. Så vi har sådan en kombination af professionelle verdensmusikere med dansk baggrund, og så har vi musikere med anden etnisk baggrund, som bliver sat sammen i de to ensembler. Jeg er her til at lære og til at bygge noget smukt op. Det ene band bliver så ledet af Bilal Irshed, som er kendt inden for miljøet. Every time when we play, just try to play with more soul. I mean, it's not, don't play like a machine. Yeah, you could do that. Like you know what one line. Morten Carlsen, som leder det andet band. De skal præsentere musik for lidt større ensembler i det næste år, 2014. Og det projekt, som sådan har vi kaldt Global Tunes. For nogle uger siden havde vi audition til det her projekt. Altså, jeg blev målløs over det høje niveau, som var ved den audition. Altså, vi skulle bruge 18 musikere til de her to ensembler. Der kom 50 cirka til audition, og jeg vil sige, at niveauet var overraskende højt. Så derfor forventer jeg mig ret meget af de to ensembler. Projektet indeholder forskellige etaper, og det er ikke fuldstændig minutiøst planlagt endnu, men der er jo en række live jobs, der er undervisning, hvor de her musikere skal ud og undervise på forskellige institutioner, MGK, gymnasier, skoler osv. Og så er der de her mere sådan karrierefremmende tiltag, som er målrettet musikerne, hvor vi vil tilbyde dem forskellige kurser og workshops, som ligesom kan åbne mulighederne for dem. Det er ligesom at vokse op igen og en helt ny, anderledes kontekst. Publikum de kan dels læse vores fagblad, hvor vi skriver noget om det, men det mest oplagte det er selvfølgelig at gå ind på World Music Center Vestegnens egen hjemmeside. Og der er allerede en masse informationer, hvor man kan gå ind og se, og man kan både høre musikken, og man kan møde musikerne, og man kan møde dem, der står bag det hele. Jeg håber, at de her musikere de får et stort musikalsk udbytte, men jeg håber også, at de får nogle karrierefremmende muligheder åbnet for sig. Hvordan er det at være musiker i Danmark? Hvilke muligheder har man? Og jeg håber, de får noget at kunne bygge videre på, også når det her forløb det er afsluttet om et år. Visionen i dette her projekt, man gennem musik opnår forståelse, samarbejde på tværs af kulturer, på tværs af forskellige baggrunde. Jeg tror, de kan komme til at gøre en forskel i verdensmusikmiljøet i Danmark.